Pæn goddag. Anders Jensen, træner i Grønland CrossFit. Og nu har jeg været i gang siden CrossFit Grønland de åbnede, og har lagt mærke til, at rigtig mange af jer er begyndt at få nogle problemer med hænderne. Sige, at I åbner op her, når I har lavet rigtig mange pull-ups eller toes to bar, kettlebell swings, skaber en sådan lille klump med hyt, og når man så tager vældig i, så springer det op, og man får vondt, og det blør. Det er på godt dansk pisse irriterende. Så derfor synes jeg, vi skal kigge lidt på, hvordan man kan dække det op, når man først har fået en rip. Jeg har set rigtig mange, som er begyndt at lege lidt med, hvilken type taping, som fungerer bedst. Og jeg synes ikke rigtigt, at nogen har fundet frem til en taping, som faktisk fungerer godt. Jeg har et rigtig godt forslag til en tape-måde, som jeg har brugt selv rigtig mange gange, når jeg har haft problemer med mine hænder. Og den skal I få lov at se nu. Man skal bruge 3 stykker tape, og afstanden er lidt bliver afgjort af, hvor store ens hænder er. Brug en tape, som er gerne 2-3 cm bred, og så har man det første stykke her, som er rundt 40 cm. Det tager man og bukker på langs. Skal I følge med her, for nu bliver det godt nok spændende. Yes. Så ser det sådan ud nu, halvvejs. Det som er lidt vigtigt, det er, at man ikke bukker det hele vejen over, men at der er en lille gap, fordi den skal vi bruge nu. Det vi gør, det er, at vi laver en lykke, sådan, og taper op, så det passer med, at fingeren kan gå igennem det hul, som er her. Så tager man et stykke tape, som er halvt så langt som tapestykket, vi havde før. Lad os se, jeg har snydt lidt hjemmefra. Og så lægger vi på sådan, og på der. Så der fortsat er plads til fingeren igennem hullet. Og det som er for langt i enden, det bukker vi op bak. Yes. Nu fik jeg sat min lidt skævt på, men det retter vi til. Sådan. Så nu har jeg en sådan. Og den kan jeg sætte ned over mine fingre. Hvis vi forestiller os, at jeg havde lavet et rip på langefingeren her, sætter jeg den ned over langefingeren her. Og den her er der blevet lidt kort til mig. Og så tager man og bukker armen bagover og sætter tape rundt håndleddet. Sådan. Og sådan. Så har vi her et stykke tape, som dækker over, hvor jeg har smerte, fordi det blør og er åbent sår. Og jeg har ikke noget, som klistrer. Jeg har ikke noget, som stikker, hvis jeg putter på noget magnesium eller liquid grip, eller hvad man ellers har lyst til. På den måde kan man fortsat træne pull-ups, kan fortsat træne kettlebell swings, toes to bar, hvad man ellers har lyst på, selvom man har en rip. Og det er jo lidt godt, at man kan træne, selvom man har rippet sig. Det bedste er selvfølgelig at undgå, at man ripper, og jeg laver en video senere, hvor jeg viser lidt, hvordan man kan groome sine hænder, således at man undgår at få rip i første omgang, for det er trods alt det bedste. Det er fint. Det var alt for mig i den omgang her. Kommer tilbage med video. Tusind tak. Grønland CrossFit.